Revisionsopgave Virksomhedsøkonomi C Fusion Sportswear. Hej, jeg vil nu gennemgå de vigtigste punkter og beregninger fra min opgave om Fusion Sportswear, hvor jeg har udregnet og analyseret virksomhedens regnskab og nøgletal i Excel. Vi har fået udleveret saldobalancen, og jeg har derfor lavet mine beregninger ud fra den. Fusion Sportswear er en dansk handelsvirksomhed, der designer og sælger sportstøj til både motionister og professionelle. Virksomheden er et ApS, hvilket betyder, at ejerne kun hæfter med det indskudte beløb. Det giver en lavere risiko, og det virker mere professionelt. Det kræver dog minimum 40.000 kroner i startkapital og mere administration. Noterne her er det første, jeg udfyldt. De er lavet ud fra oplysninger fra saldobalancen, og de viser, hvordan de forskellige omkostninger er sammensat. F.eks. variable salgsomkostninger. Her bruger jeg sumformler, så man hurtigt kan se, hvad de enkelte poster består af, og hvor de eventuelt kan optimeres. Resultatopgørelsen viser, om virksomheden har haft overskud eller underskud i løbet af det sidste år. Tallene for resultatopgørelsen er udgivet, og jeg har brugt dem fra saldobalancen til at lave de nødvendige beregninger og nøgletal. Bruttoavancen er regnet ud ved, at man tager nettoomsætning minus vareforbruget. Dækningsbidraget findes ved at trække de variable salgsomkostninger og andre eksterne omkostninger fra bruttoavancen. Herefter trækkes personaleomkostninger og afskrivninger fra for at finde indtjeningsbidraget og resultat for renter. Renteomkostninger trækkes fra for at få resultat før skat. Skat af årets resultat beregnes som 22% af resultat før skat. Årets resultat er resultat før skat minus skat. Alle beregninger er lavet med formler og cellereferencer, så tallene automatisk opdateres, hvis der ændres i de oprindelige tal. Jeg har også udregnet nøgletal, som gør det lettere at analysere virksomhedens økonomi. Overskudsgraden, den viser, hvor stor en del af omsætningen, der bliver til overskud før renter. Formlen er resultat før renter, divideret med nettoomsætning gange med 100. Dækningsgrad viser, hvor meget virksomheden tjener, når de variable omkostninger er betalt. Formlen er dækningsbidrag divideret med nettoomsætning gange med 100. Bruttoavanceprocenten viser, hvor stor en del af omsætningen, der er tilbage, når vareforbruget er trukket fra. Formlen er lig med bruttoavance divideret med nettoomsætning gange med 100. Jeg har også brugt indekstal for at sammenligne udviklingen over årene. Her dividerede jeg årets tal med basisårets tal og ganger det med 100. Det gør det nemt at se, om f.eks. omsætningen eller omkostningerne er steget eller faldet i forhold til 2022. Derudover så har jeg opdelt omkostningerne i faste og variable. Faste omkostninger er f.eks. personaleomkostninger, afskrivninger og renteomkostninger. Mens variable omkostninger er variable salgsomkostninger og andre eksterne omkostninger. Den her måde at opdele på gør det lettere at analysere, hvor virksomheden kan spare eller forbedre sig. Ved at bruge Excel-formler og cellereferencer sikrer jeg, at regnskabet er overskueligt og nemt at opdatere. Nøgletallene og indekstallene, som jeg viste før, gør det muligt at analysere Fusion Sportswears økonomi og vurdere, hvor der kan sættes ind for at forbedre resultatet. Alt i alt viser opgaven, hvordan man kan bruge virksomhedsøkonomi til at forstå og udvikle en virksomhed. Tak fordi du lyttede med.